Mit navn er Francisco Knur. Jeg har været her hos IT Pilot siden 2019, og jeg arbejder som softwareudvikler, /programmør. Det bedste ved at arbejde her ved IT Pilot er jo, at du får lov til at arbejde med projekter. Det er jo projektorienteret, det vi laver. Du bliver ikke sat til at bare skal lave enkelte små opgaver, eller små sådan et specifikt område, men du får lov til at være med fra starten. Vi har en meget flad struktur her, så det er jo altid nemt at kunne komme til chefen, hvis der er et eller andet jo. Men ikke nok med det, men også ens egne kollegaer, i hvert fald her hos udviklerne, der er det jo altid sådan klar på at hjælpe hinanden og dele ekspertise og viden, jo. Fordi vi kan jo alle sammen noget forskelligt. Udover at vi kan arbejde rigtig godt sammen med hinandens kollegaer, fordi vi har en god arbejdskultur, eller god atmosfære, social kultur jo, jamen så får vi også lov til at oftest arbejde sammen med kunderne direkte. Også som udvikler, vi får lov til at deltage, at vi ikke bare står ved sidelinjen og får en liste opgaver, og så bliver der sagt, at lav det her. Nej, vi får faktisk lov til også at arbejde med kunderne, hvilket er rigtig fedt jo, fordi så får vi et bedre indblik i, hvad det er, der egentlig ønskes. Hvor skal man søge en stilling hos IT Pilot? Jamen, hvis man er interesseret i at arbejde projektorienteret, kommer til at få lov til at arbejde tættere med kunderne, have nogle rigtig fede kollegaer, som er helt klar på at hjælpe en og lære en nye ting og dele deres egen ekspertise, jamen så er det rigtige sted jo.